Fra en kamel? Ja. Der er det vel? Total kaos, mand. Der er ræs der. Hold op. Jeg fik en dårlig startposition her. Ja, vi kom. Hold op. Prøv at se alle dem, der kørte ind foran. Rider der ikke nogen på dem? Nej, de er styret af sådan nogle robotter. Ej, for morsomt. Der er ikke nogen, der rider på dem. Så, det her, det er total kaos. Hvad er det, der kører på os? Og det er den forreste kamel, der er gået helt i flip derhenne. Ja. Det kan være, den kommer i opløsstrækning. Den gemmer sine kræfter til sidst. Der er helt klart har det mere afslappet med deres bils udseende eller noget. Ja, det er jo det. Mine ridder. Der er en, der tager den også udenom her. Klasse. Vi har tabt Land Cruiser løbet. Ja. Kom han i mål? Nej. Det var den forreste, den der, var den? Eller var der en til?